2. See part 2. This is part 2. Fodboldvideo. Nej, vi talte den. Med mig og Julie, hvor mig og Julian, vi var på banen og lavede nogle sindssygt gode mål. Og Julian, der kan lave nogle syge driblinger. Og i part 1, så lavede han rainbow flip. Og det var ordentligt sygt. Lækker! Julian, hvad ligner din? Det her, det er din. Har du pludselig bare huske? Hvordan skal den ligge? Gør jeg selv, hvad sådan. Nej! Ja, fuck! Fuck. Ej, hvor er jeg ringe. Skulle da ikke ringe. Jeg skulle da endnu mere ringe. Hvorfor er den lige så vild lige nu? Jeg gav mig fuld power der. Markus, jeg skulle da mere. Jeg laver lige fuld power. Nu det her, jeg laver fuld power. Jeg spiller mig. Nej! Jeg ramte også forkert. Jeg ramte en af siden. Nicholas Jackson. Skibidi at the toilet. Julie, vent lige med at skyde til jeg kommer. Fordi så kan vi bare spille her. Nej, det gør vi. Nej, så jeg henter lige bolden. Kom igen lige om lidt. Jeg løber lige. Jeg går godt. Vinger bare lige. What a goal. Fuck et løb af mig. Altså lige sidst. Nej, det gør som jeg ikke kan se dig. Nej, Julie, det klipper vi bare lige ud, ikke? Gås! Slange! Råb! Go! Slange! Råb! Julie, er du klar igen? Jeg laver lige Sergio Roberto. Koster nummer 16! Yndlingstal her. Nummer 16, han går på min skole. Hvad? Prøv at se der, Markus. Er det Villas? Jo, prøv at se der. Hvem er det? Uhi! Let's go! Okay. Ja, det var så... Ja, det gjorde den så ikke. Jeg er tæt på. Hey, drenge, jeg kommer på... Jeg bor i Slangerup, og lige nu er jeg på Slangerup fodboldbaner, og de spiller Frederiksen. mod Frederiksen. Julia, skal vi lige stoppe videoen og lave en shorts, hvor der er nogle af mine viewers, der kan komme herop og møde os? Det kan være fint. Kom så, Julia.
var alt for part 2. Så vil jeg bare lige sige, vi stopper lige videoen. Hej. Vi ses.